Claus, det blev aldrig rigtig vores kamp, det her. Hvordan ser du på kampen? Ja, jeg synes egentlig, vi kommer okay fra start. Og vores lidt mere aggressive tilgang til vores forsvarsspil, synes jeg egentlig får drillet dem sådan fornuftigt. Selvom vi ved, at det er gode boldspillere, vi spiller mod i dag, så synes jeg egentlig, at det var okay. Så bliver det 3 til halvleg, og det var måske lige overkanten 2 eller 1. Det havde, synes jeg, været mere passende. Bare der et par straffe og et par store chancer. Og det kunne godt have pyntet lidt, og så havde det måske set lidt bedre ud. Men lige alt taber vi til et bedre hold, og så blev vi ramt. Ikke at vi skal pive over, det er Alexander og Hukman, de ikke kan spille så meget. Og der bliver vi for smalt. Ja. Men det lykkedes simpelthen ikke at få hul på kampen i anden halvleg og få indhentet. Nej, det gør det ikke. Altså, de stiller sig jo rigtig fladt ned, og der har vi ikke så mange. Lasse Hammann, synes jeg, byder godt ind med skuden udefra, og Pauli Mitun gør det også i første halvleg, men i anden halvleg, der dør vi en lille smule på, at vi ikke rigtig kan åbne op udefra, og så kan de stille sig relativt fladt og pakke indad. Og der er vi ikke skarpe nok, synes jeg, til at få spillet ud af i banen. Vi får et par chancer i løbet af anden halvleg, men i første halvleg har vi ikke så meget. Og det gør det nemmere for dem at håndtere os, når det er, vi ikke har så mange skytter. Og det er noget, I skal hjem og arbejde med i træningslokalet? Ja, det er svært at opfinde en ny skytte, altså, især hvis folk de er småskadede. Altså, så tager det helt stille og roligt, så jeg accepterer, at vi tager til et bedre hold i dag. Jeg glæder mig over, at vi faktisk ikke slækker specielt. Altså, vi prøver, selvom at vi godt kan mærke, at det gør ondt, og det ikke er sjovt. Så synes jeg egentlig, at spillerne de prøver at fortsætte med at arbejde. Og så går vi frem i 5-1 til sidst, og det synes jeg faktisk så rigtig pænt ud. Så det tager jeg med videre.